Ja, harmoni, harmoni, så kunne vi nok føle livets harmoni. Ja, harmoni, harmoni, vi kunne nok så sagtens føle livets harmoni. Der tror vi kunne føle livets harmoni. Man kan vel ikke gøre for, at man har charme på tryllende karusel. Men i kvindearme kan vel ikke gøre for, det kan man vel. Kan vel ikke gøre for, at man har charme